som sagt i sidste video ændrer koncentrationerne sig som en funktion af tid. Og her er så ligninger, der viser, hvordan de ændrer sig. Så for 0. ordens reaktion har du det her udtryk, hvor A0 det er startkoncentrationen af A, altså det vil sige en af reaktanterne. Og den afhænger så af, hvor lang tid der er gået, og reaktionshastighed og hastighedskonstanten. Og så, ja, så får man selvfølgelig en lige linje her, ikke? Hvor hældningen vil være minus k. For en første ordens reaktion, der har vi så det her udtryk, hvor du har en eksponentiel funktion, så produktet forsvinder på den her måde. Og for anden ordens reaktioner, der har vi så to ligninger. En, hvor to identiske molekyler skal reagere for at lave produktet. Der har vi det her udtryk. Og en, hvor to forskellige molekyler skal kollidere for at lave produktet. Hvis startkoncentrationerne af de to forskellige reaktanter er ens, så er det samme udtryk her. Og du vil så have et tilsvarende udtryk for, hvor hurtigt B forsvinder. Og hvis de her startkoncentrationer ikke er det samme, så får du så et lidt mere komplekst udtryk, som afhænger af forskellen i startkoncentrationerne. Og du kan altid ud fra, hvor hurtigt reaktanterne forsvinder, kan du så have et tilsvarende udtryk for, hvor hurtigt produktet bliver lavet. Og A her, det er reaktionsordnen, så den vil være 1 for den her reaktion og den her reaktion, og den vil være 2 for den her reaktion, fordi du forbruger 2 A-molekyler, hver gang du laver et P-molekyle. Så der vil stå en halv her, fordi A forsvinder dobbelt så hurtigt, som P bliver lavet. En anden ting, som er et kendetegn for de forskellige reaktioner, er halveringstiden. Så det vil sige, hvor lang tid går der, før halvdelen af reaktanten er forsvundet. Så for 0. ordens reaktion, der har du det her udtryk, hvor det afhænger af K og startkoncentrationen af A. For 1. ordens reaktioner, der har du det her udtryk, hvor halveringstiden kun afhænger af K. Og igen for 2. ordens reaktioner, der har du det her udtryk, som igen afhænger af både K og startkoncentrationen, men nu sidder startkoncentrationen her i nævneren, og her sidder den i tælleren. Men det er altså tiden, hvor hurtigt eller hvor lang tid der går, før halvdelen af reaktanten er forsvundet. Hastighedskonstanten kan findes blandt andet ud fra de her ligninger. Ud fra de her ligninger, hvis vi skriver dem en lille smule om, så for eksempel 0. ordens reaktion, hvis det er skrevet sådan her, så har du en lige linje, hvor K er hældningen, altså hvis du plotter koncentrationen af A som en funktion af tid, så vil du få et plot, der ser sådan her ud, og K, det vil så være hældningen, eller den negative hældning af det her plot. Hvis du går til en første ordens reaktion, så skal du plotte den naturlige logaritme af A, og så får du så igen hastighedskonstanten ud fra hældningen, og for anden ordens reaktioner skal du så lave det her plot, hvis du har to identiske reaktantmolekyler, der skal reagere. Så nu er det så 1 over A, du skal plotte, og igen får du hældningen, får du K fra hældningen, men nu er hældningen, eller nu er K lige med hældningen og ikke minus hældningen. Og til sidst, hvis du har to forskellige reaktantmolekyler, så har du det her lidt mere komplicerede udtryk, hvor hældningen er her, og det er så måden, du får K for den slags reaktion. Så hvis man gerne vil vide, hvad reaktionsordnen er, så kan man prøve at plotte sit data på 3 forskellige måder og se, hvilken en, der giver en ret linje. Så hvis du ikke får en ret linje, for eksempel ved at plotte det på den her måde, så er det ikke en anden ordens, en første ordens reaktion. Okay, her kommer så et spørgsmål til dig. Så vi har en første ordens reaktion her, hvor halveringstiden for reaktanten er 30 minutter.
Så hvor lang tid vil det så tage, før ca. 88% af reaktantmolekylerne er omdannet til produkt? Så det er nok en, du skal tænke lidt over, så pause videoen og afspil igen, når du har et svar. Klar? Okay, svaret er så 90 minutter. Og grunden til det er, at ja, halveringstiden er 30 minutter, så efter 30 minutter så er halvdelen af reaktanterne omdannet til produkt. Og det vil så sige, at du har 50% tilbage. Så der vil så gå yderligere 30 minutter for at halvere de her 50%. Så det vil sige, at 25% forsvinder, så nu efter 60 minutter er 75% reaktanten omdannet. Igen efter 30 minutter, så er halvdelen af det her forsvundet. Det er så 12,5%, så det vil sige, at efter 90 minutter, så har du ca. 88% reaktanten, der er forsvundet. Så bemærk lige, at det her gælder kun for en førsteordensreaktion. Der er andre, man skal svare på det på en anden måde, hvis det er 0. eller 2. orden.